det starter. Vi venter, at mennesker kommer. Jeg kan se, at mennesker vil komme. Fordi der skriver, at det mennesker kommer. Men det er dejligt, det faktisk. Ja. Okay. Jeg tror, vi kan starte at snakke. Det har ikke så mange mennesker. Vi vil lave video faktisk, fordi jeg har dit situation. Jeg har så mange mennesker i min rehabiliteringscentrum, men det er ikke nemt at finde nogen, som vil snakke, fordi det alle vil være privat. Og det er også okay, fordi hvis du har nogle problemer i dit liv, du tror du ikke er visuelt så smuk. Men min veninde, jeg siger, du må ikke sige nej. Derfor hun vil snakke med mig lidt som interview, fordi jeg vil lidt vise, hvordan vi lever. Nu er vi i en Tivoli. Vi laver sammen Tivoli-terapi. Ja? Ja, Ja. det gør vi. Ja. Okay, jeg kun vil vise en case, hvordan det fungerer, hvordan mennesker kommer i mit liv, hvordan skaber vi terapi og alt det sammen. Og først spørgsmål, husker du, hvor mange år kender vi hinanden? 6-7 år. 7 år. Vi kender for 7 år. Faktisk, i min rehabiliteringscentrum, der har nogle mennesker, som kan ikke sige nej for mig. Fordi det er min mand og Zerin og også andre mennesker. Fordi de elsker mig, og de skal hjælpe mig. Og jeg er ikke nervøs faktisk, men hun er nervøs. Men tak. Fordi tak, jeg forstår det ikke nemt. Du var mange gange i vores arrangementer, i vores rehabilitationscentrum, fordi nogle gange jeg laver samme video, men vi ikke snakker meget om det, fordi det er meget vigtigt, at mennesker være privat. Men kan du forklare, hvordan føler du vores rehabilitationscentrum? Jeg kan mærke altid ligesom en del af familie, fordi vi kan hjælpe hinanden, og det er lige meget, du laver en stor hjælp eller en lille bitte ting, men du kan altid mærke ligesom velkommen, og det behøver du ikke heller ikke så snakke perfekt dansk eller engelsk eller andre sprog, så du kan altid være en del af team og hjælpe dem. Det kan man godt også, hvis du har kun team. Du kan også bare hjælpe lidt. Hvis du har mere tid, så du kan bare hjælpe mere. Men jeg kan godt mærke, men når man kommer med lidt stress, så glemmer man det den ting. Hvis du er ked af det, så glemmer du også. Du fokuserer meget mere hjælp andre, og bliver en del af team. Ja, det er meget hyggeligt. Ja. Vi vil ikke lave for lang tid video, fordi jeg vil det var på vores Instagram eller Facebook, men jeg vil lidt forklare, hvordan det fungerer, de systemer faktisk. Fordi jeg forstår alle mennesker, som kommer i min rehabilitationscentrum. Det er træt, og det er arbejde, og det har stress. Hvis jeg har nogle opgaver, jeg deler de opgaver. Mennesker ikke bruger så mange energi. Og det får nogle gange, for eksempel, nogle mennesker siger, nej, men jeg hjælper ikke så meget. Men alle mennesker mellem min rehabilitationscentrum, det er ikke så meget at gøre, fordi jeg kontrollerer, mennesker var ikke træt. Men fordi vi har så mange dejlige mennesker, og fordi mange dejlige mennesker hjælper os, vi sammen kan skabe nogle stor. Og det får vi meget takker Danmark faktisk. Jeg er meget glad, fordi vi bor i Danmark. Og fordi jeg tror, personer som jeg kan skabe de dejlige organisationer og samfund kun i Danmark. Fordi vi begge to unge piger. Jeg kommer fra Armenien. Det kan jeg sige, hvordan kommer du fra? Zerin kommer fra Tyrkiet. Men vi er meget succes i Danmark, og vi er meget takfulde, fordi i vores lande det kan være lidt problemer for kvinder at skabe stærk karriere, men vi kan gøre i Danmark. Og for det, vi slutter, men tak. Det vil være på Instagram, men det er endnu gode eksempler. Jeg håber, det vil være kommer flere mennesker, som vil være klar snakke om vores organisation. Hej hej.